Hej Sabine, jeg har tænkt mig at lave et bevis for, hvordan man finder x-værdien i en toppunkt i en anden gradsfunktion. Og det jeg har tænkt mig at gøre, det er, at hvis vi har et koordinatsystem her, og så vi har en parabel, som går sådan her, så har vi toppunkter hernede, og det bliver kaldt for globalt ekstremum, som egentlig er ekstrem, eller global ekstrem, og så ekstrem, det kan både være maksimum, og det kan være minimum. Og her kan vi se, det er minimum, fordi det er det punkt på hele parablen, som ligger allerlængst nedad. Og det vil altså også sige, at den her parabel, den er konveks, fordi grenene de går opad. Og så det som vi godt ville, det er, at vi godt vil finde x-værdien i den her. Og så har vi et skæring med y-aksen her. Der har vi to punkter, som ligger ud for hinanden. Den her over, den hedder 0, c, og den her over, eller 0, lad mig lige ændre det, 0, y, og den her, den hedder x, y. Yes. Og toppunktet, som vi kan se, den ligger lige i midten af de to punkter her. Altså ligger den på det, vi kalder symmetrilinjen, som egentlig er en usynlig linje, som betyder, at de to grene, de er totalt ens. Så hvis vi har linjen her, så kan du spejle den ene vej og spejle den anden vej, fordi de to her, de er totalt ens. Ingen forskel overhovedet. Og det er det, der gør med det, at toppunktet, det ligger lige langt til hver sin side af dem. Så egentlig, hvis vi bare finder afstand her imellem, så har vi x-værdien. Og det er tænkt at gøre sådan her. F af x er lige med ax i anden plus bx plus c. Yes. Og som vi kunne se herhen, så er c, det er altså skæringen med y-aksen, den er en for dem begge to, kan man sige, fordi at punkterne ligger begge to på det samme sted på y-aksen. Som det vil altså gøre, at man kan sige a x i anden plus bx plus c er lige med c, og så faktoriserer vi. Og det gør altså, at vi siger, at vi egentlig bare trækker c fra på begge sider af lighedstegnet. Og det er også fordi, at når vi gerne vil regne med det, sådan nogle andengradsfunktioner her, så er det meget nemmere, hvis vi på den ene side af lighedstegnet har et 0. Så vi siger bare ax i anden plus bx plus, minus c her, og så siger vi minus med c her for at få det samme på begge sider. Så det giver altså ax i anden plus bx er lige med 0. Og når vi har 0, så vil vi gerne have isoleret x. Og den måde vi isolerer x på, det er ved at man kan bruge noget, der hedder 0-reglen. Og det her, der står a, den står i anden, så det betyder egentlig a gange x gange x. Så man kan sige a gange x gange x plusset med bx er lige med 0. Og så kan man bruge noget, der hedder 0-reglen. Og det gør, at vi kan, fordi at når vi skal gange med noget, eller skal løse en ligning, som giver 0, så kan vi lave 0-reglen. Og den gør altså, at vi kan sætte a uden for en parentes, hvor vi har a gange med x, plus, bare a faktisk, a plus bx. Yes. Lad mig lige gøre det sådan, så det står pænt. Godt. Og så fordi at x herude, jeg vil ændre lige til x, det er mig, der har skrevet forkert. X herude, den giver 0. Fordi en af dem skal give 0, så kan man faktisk bare sige a plus bx er lige med 0. Og så nedenunder her, så vil vi gerne have fjernet a'et først. Så vil vi gerne fjerne b'et, så vi kan sige a plus x er lige med minus b. Nu har jeg sprunget over mellemregningen, nu har jeg bare skrevet det for at vise det. Og så her kan vi så vil vi gerne
fjerne a'et på hver sin side. Men fordi der står a gange med x, så skal man dividere på hver sin side, så derfor så dividerer vi med a på begge sider. Så det giver altså x er lige med b divideret med a. Ja, og der har vi så punkt for den der, men fordi at vi gerne vil finde ud af toppunkter, som ligger lige mellem de to punkter her, så skal vi altså dividere det med 2, fordi så finder vi midten. Og det kan man enten gøre på en måde, man kan få det tal herop, det kan blive dobbelt så stort, eller du kan få det nederste tal til at stige. Det kan man altså gøre ved at sige ax er lige med minus b divideret med, og så siger vi 2a. Fordi 2a, det er dobbelt så stort som 1a, som gør, at b er dobbelt så lidt værd. Så her har vi egentlig fundet ud af x-værdien for i x-værdien i toppunktet. Så det var faktisk bare det.